Formålet med denne video er at genmodificere gærceller, så de kan producere insulin til behandling af type 1 diabetes, og samtidig skal forklare de 7 trin. Når vi skal lave en cellefabrik, foregår det i 7 trin. Vores trin 1 det starter allerede her, hvor vi skal finde DNA'et af kode for det ønskede protein. Her i det virtuelle laboratorium bestiller jeg DNA'et på en computer, hvor det bliver fremstillet syntetisk. Så sker allerede vores trin 2, hvor vi aktiverer det gen, man ønsker brugt i cellen. Derfor starter vi med en promoter, som hjælper med at aktivere transkriptionen. Derefter tager vi noget ribosom, som består af RNA og proteiner, og startkoderen, som fortæller cellen, at her begynder koden for genets protein. Derefter tager vi noget insulin, det er det, vi ønsker at producere, og et stopkoderen, som får translation af mRNA'et til at ophøre. Derfor tager vi noget ribosom igen, et startkoderen, antibiotika, det sørger for at holde bakterierne væk, og derfor tager vi stopkoderen, og til sidst en terminator. En terminator sørger for, at transkriptionen ophører. Så bestiller vi vores DNA. Så går vi over i køleskabet, og så sker vores trin 3. For her udvælger vi den celletype, som vi ønsker til at producere det biologiske stof. Vi vælger gærceller, da det er eukaryote mikroorganismer, og kun eukaryote celler kan bruges til denne proces, da bakterier ikke kan lave avancerede processer som f.eks. insulin. Herefter tager vi vores gærceller og noget antibiotika. Så sørger vi for at tage en petriskål og et tomt reagensglas. Herefter går vi over til vores bord. Og inden vi starter, så er det vigtigt, at man tænder for bunsenbrænderen, da det sørger for at holde bordet sterilt. Derfor tager vi vores tomme reagensglas, vores DNA og vores gærceller. Nu sørger vi lige for at kalde dem, så vi holder styr på det. Og så blander vi vores DNA med vores gærceller. Og det er vigtigt, at man skifter hele tiden. Så putter vi det i elektroporatoren og tænder for det. Her sker så vores trin 4. For i trin 4 skal det nye DNA skabes, og herefter skal cellerne optage det fremmede DNA, og det gør man med hjælp af transformation. Og en elektroporator, den sætter strøm i cellerne, og når man sætter strøm i cellerne, så sker der en transformation, og det ses her, hvor DNA'et trænger ind i membranen. Herefter sker vores proteinsyntese. Vi starter med transkriptionen, hvor DNA'et omdannes til mRNA. Herefter sker translationen, hvor mRNA'et binder sig til ribosomet, og hvor det oversættes til en aminosyrekæde. Herefter kommer tRNA og binder en aminosyre svarende til dens triplet. tRNA'et sætter sig på mRNA, så nukleotiderne passer sammen. Der sidder altid 2 tRNA'er på mRNA-gangen. Så vores stopkoderen. Og til sidst foldes aminosyrekæden til vores færdige protein. Vores trin 5 det skete samtidig med vores trin 3, hvor man udvalgte de bedste celler, som også kaldes selektion. Så sørger vi for at smide tingene ud, så vi er sikre på, at vi har styr på det hele. Så tager vi vores petriskål, vores antibiotika og vores færdige protein. Så blander vi antibiotikaet sammen med vores færdige protein i petriskålen og tager det med ud. Så sørger vi for at inkubere petriskålen
Derfor går vi over i skabet og finder et vækstmedium. Og et tomt reagensglas. 2 tomme reagensglas og en kanyle. Herefter går vi over til vores bord igen. Så tager vi vores proteiner og antibiotika. Og med vores vækstmedium. Blander det hele godt sammen. Hvor vi herefter tager det med tilbage igen og inkuberer det en gang til. Det er vigtigt at tilsætte et vækstmedium, for det hjælper cellevæksten. Så derefter tager vi så antibiotikum igen. Og vores tomme reagensglas. Og så sørger vi for at blande de 2 væsker. Og så suger vi det op i kanylen. Her sker vores trin 6 så, hvor vi skal sørge for at dyrke mikroorganismerne, og det gør man ved hjælp af fermentering. Her står vi ved fermenteren, hvor vi skal finde den bedste temperatur og den bedste pH til at få vores mikroorganisme til at vokse. Vi sætter vores pH til 5 og vores temperatur til 34. Og så starter vi. Efter noget tid, der ser vi, at vi har fundet den rigtige pH og den rigtige temperatur, der har gjort, at vores mikroorganismer har vokset, som de skulle. Herefter så kan vi oprense vores færdige produkt, som så er insulinen, og det er så egentlig vores trin 7, som samtidig består af det, der sker lige om lidt. Så har vi vores færdigproducerede insulin hernede. Ja. Så vil vi bare tage kanyle med. Går vi over til vores bord, hvor vi suger vores. Og vi sørger lige først for at rydde op, så vi er sikre på, at vi kun får insulin og ikke noget andet. Så suger vi insulinen op i vores kanyle. Så skal vi jo bruge et forsøgsdyr. Derefter går vi ind og bestiller en mus, og selvfølgelig bestiller vi en mus med diabetes, da vi skal undersøge, om vores insulin virker. Her har vi musen så giver vi den noget juice, og herovre på skærmen, der kan man se, at dens blodsukker stiger, jo mere juice vi giver den. Det følger man på den gule linje. Det stiger, bliver ved med at stige, det er meget højt. Derefter tager vi vores insulin, og vi stikker musen. Nu kan vi se, at stille og roligt så falder musens blodsukker, i det vi har givet den insulinen. Det vi siger også, at vores insulin den virker, og derefter kan vi give musen noget mere juice og se, at det stiger igen. Nu er vi egentlig færdige, og det er nu lykkedes os at producere insulin til behandling af type 1 diabetes. Jeg har forklaret de 7 trin og proteinsyntesen.